Så er det på tide, vi fortæller dig, hvad et lokomotiv er. Det er en indretning, der får bilisterne til at tro, at de skal over på den anden side af sporet. Pas på, det sker hver dag. Se nu dumperen, du kan se på hans baklys, at han vil baglæns. For at stoppe ham, skal du placere dig i hans synsfelt, det vil sige, at han skal kunne se dig i sine spejle. Stålværket har deres egen skrotvogne. Og fladvogn. Vi vil nu vise dig nogle stykker af det. Denne her, det er en 20 tons. Den du ser her, det er en 40 tons. Den findes i 3 udgaver. 12 meter uden mærke, 14 meter. Den har en cirkel som symbol. – 16 meter vognen har en trekant. – 60 tons vogn findes i 2 udgaver. En 12 meter vogn og en 18 meter. 18 meter er så lang, så du kan snilt skille den fra 12 meter. Det er vigtigt, at sporet er ryddet for ting, som kan medføre afsporing. Er det større ting, kontakt da den vagthavende formand, som vil sørge for, at tingene bliver fjernet fra sporet. Det er stålværkets egen skrotvogn, der transporterer afklip fra værkerne til skrotgården. Det er genbrug. Giv tegn til lokomotivføreren i god tid. Hvis lokomotivet kører 20 km fart i timen, er standselængden med 8 læssede vogne 134 meter. 134 meter er det samme som ca. 35 personbiler. Stå rigtigt på vognen. Er du i tvivl eller kører der for stærkt, så lad være med at stå på.
Hovsa, hvor er manden hen, der skulle være på vejen? På stålværket er der flere steder, hvor der er meget dårlige oversigtsforhold, blandt andet ved V15 og ved V5. Bilisterne kan nemt komme til at køre dig ned, hvis du løber for hurtigt ud på vejen. Når du kommer ind i f.eks. hangaren, se efter, alle strøer er inde på vognene. Gå aldrig ind imellem, hvis du er i tvivl. Ophold på stationens areal er tilladt, hvis det er i forbindelse med dit arbejde. Indkøb i kiosken er ikke tilladt. Og det gentager vi en gang til. Indkøb i kiosken er ikke tilladt, hverken af den ene eller den anden årsag. Når du skifter et spor, stå først op, efter at lokomotivet har passeret skiftesporet. Skiftesporene kan skiftes på to forskellige måder. Her så du den forkerte, og her får du den rigtige variation. På stålværket findes der to forskellige slags skiftespor. Et, som bliver hævet rundt, og et, som bliver sparket rundt i nogle tilfælde, men vi foretrækker, at osten bliver trukket stille og roligt over. En af de vigtigste ting for rangermanden er at vide, hvor stor synsfelt lokomotivføreren har, og med sin placering sørge for at være i dette felt hele tiden. Lokomotivføreren stopper, hvis ikke han kan se sin rangermand. Op og ned i den side, hvor lokomotivføreren sidder, så han kan se dig hele tiden. Dermed opnår man, at lokomotivet får en jævn kørsel. Når du løber på vejen, skal du sørge for at have hele krydset under kontrol, før du vinker lokomotivet frem.
Gå aldrig rundt omkring lokomotivet i kørselsretningen. Nu har vi set det fra lokomotivførens side af. Nu vil vi se det fra rangermandens side af. Jeg tror godt, vi kan blive enige om, at det er et spørgsmål om respekt for den andens arbejde. Placer dig rigtigt. Der er plads til dig. En vogn, der får et lille skub, kan du normalt ikke stoppe, og bør heller ikke forsøge på det. Brug en træstrø, hvis situationen den opstår. En er som regel ikke nok. Vis dig et klip, hvor du vil få lejlighed til at se, hvordan rangerradioen kan bruges. Korte, præcise meldinger til lokomotivføreren, som kvitterer enten ved svar over radioen eller et enkelt fløjt. Vi bliver nødt til at sætte dem over sporfri. Når du hører billedet i vognlængde, den er lige med cirka 12 meter. Fremad. Gå altid ind under pufferne, når der skal kobles af. Stå aldrig ovenpå. Det var overlæggende. Ja. Det er godt. Ja. Detonerer. Ja. Fremad.